Parkinson-sygdommen medfører, at man skal leve meget mere struktureret, end man har skulle tidligere. Man skal træne, og man skal blive ved med at træne. Det duer ikke, at man holder en pause, fordi så sker der det, at funktionsniveauet forringes. Og det tager lang tid at opbygge igen. Man skal også leve mere struktureret, fordi man skal som regel tage medicin, og måske også på helt bestemte tidspunkter, og måske flere gange i løbet af døgnet. Og hvis kosten også skal indrettes efter, hvornår man skal tage medicinen, så bliver det hele efter et skema. Og det er meget, meget vigtigt, at man får gjort op med sig selv. Hvor meget skal sygdommen i et vist omfang fylde? Det bestemmer man jo ikke helt selv, men man har en vis medbestemmelse, vil jeg sige, og man skal fokusere på, hvad er det, der er rart for den enkelte. Hvis man godt kan lide at spille tennis, og man i øvrigt har balancen til det, så er det det, der skal fokuseres på. Kan man godt lide at deltage i opera i Wien, jamen så er det der, man skal ned og høre opera. Og så må alt det andet følge med indimellem. Det er meget, meget vigtigt, at der skeles til, hvad der giver god livskvalitet og giver stjernestunder, som vi kan ynde at kalde dem. Socialt samvær, det udfordrer en. Man skal blive ved med at lade sig udfordre. Jo bedre vil man få det.